shit. Der bliver jeg ramt af en granat næsten. Når de sådan står og danser, ikke? Og så skal man bare stå og skyde et punkt, så skal de nok selv gå ud foran en skud. Godt, jamen, så sniper jeg lige nu i lang gang. Nå, slut med det. Jeg nåede lige at se din døde krop. Nå, jeg har fået en sniper igen, så... Her, take my nade! Take my gun in your fucking pig! På tøj! Det må du ikke sige. Det er en børnevenlig kanal. Ej, det er det fandme ikke. Skrid hjem, lilleputterne. Hvad? Skrid hjem, lilleputterne. Ja, især dig, Smuse. Det er en børnevenlig kanal, vi har, og så skyder vi. Der er ikke noget, der hedder en børnevenlig kanal. Bare stå og Så vil gemme. jeg sige, åh! Ja, så vil jeg også bare stå hernede og gemme mig som en lille bitte pige. Hej, hej. Dø! Hej, Nej. hej. Nej, så kommer din... Bøjseven. Dræber mig. Lad være, Smuse. Gør nu ikke noget dumt! Så står jeg og skyder ned i dit ansigt, og det var rigtigt. Ej, der er hendes bubkvinden. Bubkvinden. Så, nu sidder der en dims oven på hende. Nu sidder der Skål. en dims. Hallo, kommer du ikke lige ind i lang gang? Jeg har en gave til dig. Nej. Fik du Jo, en gave? jo, det gør jeg faktisk. Jo, jeg var på vej under lang gang, men så blev jeg skudt. Så nu er jeg på vej ind i lang gang, og nu kan jeg... Nej, vent lidt, jeg skal lige lade min gave. Nej, du er da også bøs, bare. Ja, er bøs. Nej, du skal bare tage nok granater, dø! Det var så tæt på at få dig, men så tog jeg accident. Hej. Fuck dig! Så sætter du bare Jeg ned kunne og rigtig godt kigger lide din på- gave, hvis det betyder noget. Vil du skal have den her gave? Nej! Nej! What the... Oh my god, vi har kumla på vores hold. Kan vi ikke springe med 1000 stumper? Hvor er du henne? Jeg er lige her. Nej. Run, run, run. Fuck dig, Smuse! Så kommer din mongil, ven. Ej, man kan ikke engang være i vores base mere. Det er ikke engang sjovt. Gider ikke. Fuck jer. Kan han ikke tige stille ham, det der siger hej, hej, hej hele tiden? Så sig hej Hvorfor til hele, ham for helvede. Han vil bare snakke. hvorfor hele Tulio her ned under lang gang? Altså, jeg kan ikke klare det Det er her. vi heller ikke. Nu Jo. er vi. Det kan også være lige Jeg har meget. 17 liv. 17 liv! Please, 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 please. Please, please, please. Tag en net. Nu kommer vi. Please, lad være. Jeg har ikke flere skud. Please, please, Jeg please! vil have ham! Fik ham ikke. No! Goodbye for helvede! Hold nu kæft, Fandme ikke jul, mand! autist. Off, man! Der var så meget kaos, at jeg fulgte bare efter din granat. Netfølgeren. Det er en ny dramaserie. Ny dramaserie på DR1. Netfølgeren. Fucking! Ind under lang gang. Nedunderlagt. Hvordan fuck kommer man ind under lang gang? Sig mig, skal vi lige have styr på det der grammatik der, eller hvad? Nej, hvor blev du ikke derinde, din app? Fordi jeg var ikke bange for dig, Abe. Du skulle have en granat Please, i jeg hovedet, kunne jo. liv. Hvad satan laver I derinde? Kan I komme ud derfra, unger? Jeg svarer dig. Du siger hvad? Hej. Jeg kan ikke høre, hvad den siger, fordi den har Jeg så er meget ligeglad, hvad den siger. Sådan her, når vi Du er stod nede. lige inden i mig, og så var der bare blod over alt, der klikkede på. Ej, din lille valghacker. Jeg How to blow up valghackers. høvding smusse. Saxos, din lille valghacker. Saxus, det er sådan en, man spiller på. Er det ikke sådan en stor form for trompet? Jeg er da fucking ligeglad, nu er han en død mand. Nu skyder jeg ham der. What? Nu dør du, nu. Nu, nej. Hey, dig. Dig. Hey, Nej, det var det ikke engang. Det var ghetto. Nej, jeg vil ej. Hold din kæft. prøv på at skyde Olsen.
Olsen. Åh! Der var nogle fjender nede lang gang. Jeg synes godt, det. Ja, der var en gang. Olsen, kom her. Kom her, Olsen. Olsen? Det er ikke sådan der, det skal gøres. Det er... Nej. Nej, lad nu være med at snakke. Ej. Olsen. Din tingest. Jeg bliver bare ved med at skyde ham der knægten der. Der var du igen, var Saxos, din lille. Du er altid lige, hvor jeg kommer. Du skal bare ikke snipe mig ned dig der står der. Godt se dig. Og jeg er ikke bange for at springe dig i luften. Ah! Der tror jeg lige, at slenderhackede en. Det må have været scary, da de hoppede ned i hovedet på mig og dræbte ham. Jeg dræbte en DK YouTuber. Bedre Jeg han. dræbte en dansk YouTuber. Ja, jeg lærte. Jeg skal lige se, hvad han hedder. DK Nej. YouTube, Patricks MC. Ja. Alle tjek ud Patricks MC. Ja, nu er der shoutout til ham, fordi jeg skød ham. Nu synes, Shout out til ham der smusse myrdede. Ja, fordi nu synes jeg godt, vi kan være sådan lidt... give ham. Ja, og nu kan jeg ikke finde ud af at komme ned der hul. Nej, det er sådan en lyserød stige. Og der blev jeg sprunget i luften af fucking Olsen. Ja, Olsen. Tjek Patricks. Tjek ham. Ja, bare tjek ham. Altså, jeg gider ikke. Jeg vil godt finde på at tjekke ham. Ja, vi tjekker ham. Og når vi siger tjekker, så mener vi selvfølgelig, at vi vil finde ham uden på gaden, og så skal vi tjekke ham for, hvad han har i lommerne. Ja, og så... Altså, hvis jeg ikke skulle tjekke hans knæ. Ej. Okay, det er lidt ondt, men... Altså, vi laver jo bare jokes, for fanden. Det er fandme det, vi laver. Ja. Hej Luki, dig der altid står og larmer. Au, nu dræbte du mig. Nej, vi skal skyde Luki. Du må ikke det Sig her. stille, Patrick. Nu har vi givet dig en shout-out. Ja, det kan du godt tige stille. Så må du godt sige stille igen. Nå, men det var da Olsen, der tog mig, ikke ham der. Så dør jeg, Olsen. Olsen is too powerful. Olsen. Kunne det ikke være fedt, hvis der var en klan, der hed Olsenbanden, og så var der bare sådan Olsenbanden med? Det er fucking federe. Kunne det ikke også være? Nu tager vi dem alle sammen. Nu tager vi dem alle sammen. Jeg skal lige skyde Oldboy. Please lad mig skyde Oldboy. I don't care. I must go over to... Og så er det selvfølgelig kun Oldboy, der rammer mig. Alle de 4 personer, der stod og skød på mig. Så er det kun Oldboy, der kunne ramme. Nej! Ups. Jeg hoppede lidt for langt. Jeg fik lige Olsen. Af for satan. Nu er jeg oppe på tag. Men jeg har ikke nogen sniper. Så jeg sidder simpelthen fast. Hvor er ham der Loki? Det ved jeg ikke. Dø! Loki! Please Olsen! Nej, Patrick, du skød mig! Jeg gav dig en shoutout, og så dræber du mig. Hvad? Jamen, jeg føler mig fandme så Ja, brugt. ja, lige præcis, vi føler os brugt nu. Ja. Det er fandme for meget der. Ligesom i lørdags. BANG! Der landede jeg lige oven i en og dræbte ham. Slender! Hvem af dem er Loki? Jeg skal have Loki. Det var ikke engang Loki, det der. Du dræbte Olsen og Saxos. Det er sgu Det var ikke Loki, nogen af dem. Jeg kunne bare se, at det der lille tegn, der var hans hoved, når man snakker, og så tænkte jeg, nå, det må være en af dem. Nå, Saxos, så fik du din hævn. Er det godt nok nu? Pas på ham dernede! Og der kommer Saxos! Altid i det hul der! Og der faldt jeg ned fra taget, så nu har jeg 6 liv tilbage. Han kan godt lide det hul. Godnat! Jeg skyder lige Saxo. Hvorfor er du så meget bedre end os andre? Høvding. Nå ja, okay, du er jo en høvding, så du har nok gjort det her i flere Ja, jeg er år. høvdingen, så kan jeg lære det. Ja! Nå. Saxos, du. Så er det. Saxos! Saxos! Da du døde, så Nej, fløj du bare hold igennem. det, boy! Nej, det bare dræb mig! De sniger på mig, smusse! Au! Nu kan
bliver jeg bare sådan. Please, lad mig tale. Og han er for syg ham derovre og dræb ham. Nej, Saxos er old boy too strong. Og der døde man. I lived as I died. Hvad er det? Okay, joke about it. Jeg har 6 liv tilbage, jeg har ikke lyst til at dø. Og der løb man lige igennem en. Au! What? Ghost Host kunne skyde mig igennem væggen. Håber I kunne lide den video. Kom og spil med Høvding Smusse og Christian på Surfweapon serveren på Counter-Strike.